emballage. Så emballering med folie og sådan noget, og alt det der, der har brugt, og de er bare smarte. Det står på den palle, og så de der 25 tom på udgårdsag også. Hvad skal man så? Hvad må du spænde det over? Ja, du er overfald, så er det lige før det vælter bare at kigge på. Så det jeg hører, du siger igen, at du har en kompakt læser selv. Nej, den er kompakt læser med europaller i bunden. Men så ind over, hvis du bare lægger en hel af europaller ud i bunden, 33, så kaster du ellers bare fragtkasse ind over i 2 meters højde. Mellem 1,80 og 2 meters højde. Det skal bare lige flyttes ned til naboen. Hvis du har noget af det, så lukker du ikke engang bagdøren for at købe det. Men der er 5 meter hæk med den. Det er på vej ind. Så bakker jeg om. Hvis den er tunge hele vejen, så har du også hele vejen igennem en vogn. Så har du sikkert. Det er ikke sikkert. Den er jo ikke sikker. Det er snart du åbner bagdøren og holder på en skole stilling, og så lige får du faktisk kasse med at få det igen. Ja, det ved jeg ikke lige lidt positivt. Og søn, der skulle slå sig. Det er arbejdsselskab. Så er der en lastbil der. Du får da fandme et røde kort, du gør. Jamen Jesper, det er jo fordi, du snakker af helvede til, og det er uden til sig. Det er nu så underholdt mig selv, jo. Det er derfor, jeg går og leger. Masser af sten. Det er jo på helvede. Skal jeg ramme sådan små perler? Ja. Kom en ordentlig sten. Hold op med det baseball der. Jeg er altså bange for den der. Hvis de lige... Så man bare en lige skæld. De her friktionsplader, hvis man kører i Tyskland, de er ikke godkendt i Tyskland. Hvorfor er de ikke? Fordi der har de nogle helt andre regler. Nej, alle tyske bruger de der. Jeg har tyske transporter, de kommer bare kun med det lort der. Så bøvler at komme ud med. Men det er meget effektivt. Hvorfor laver du ikke bare sådan en bund her, så kan de bare lige... Der ligger et støv på og sådan noget, så er det bare... altså det bliver også fyldt med sand og skidt lort, det hjælper jo ingenting. Det er da ikke sjovt at køre med en palleløfter eller noget. Nej, en palleløfter ovenpå det her, det er jo ikke sjovt. Det bliver hårdt at læse. Der findes forskellige former, den her, den er lidt hårdere. Ja, det er så er der godt lidt travlt. Så lige kaste en skive herovre. Hvad er så se med dig i amerikansk baseball næste år? Faktisk rører jeg faktisk dansk baseball. At man får hele pallen løftet op. Den knækker den der pind. Så når der ikke er noget af pallen, der rører ved bunden. Der er vist en håndboldspiller der. Den er et dampbarn. Jeg hylder mig. Prøv lige mærke til, at jeg går med en egen lille der. Det kan jeg godt se. Meget far. Du er far for os andre. Der har alle biler stensæk. Per han finder sten. Ja. Så alle biler på duer finder sten. Ja, det kan være, at vi skal have noget røg til godset. Ja, tak. Der kan starte slå en start. Kalder den der. Ja, det er lige